Hej alle sammen. Før jeg går i gang med sidste blog, så er der lige kommet noget news inde på vores Facebook-wall. Der er en dame, der har skrevet noget nu her, som jeg gerne vil læse op. Jeg synes, det er meget, meget mærkeligt. Jeg skal lige se, om jeg kan give en ret, fordi jeg kan ikke rigtig forstå det. Hun skriver sådan her. Hun hedder Malene. Nu har jeg set SBS live den sidste halve time. Jeg er pisse sart, så er det sagt. Men jeg ser det med min 9-årige datter, og det er ikke okay, at hver gang, og det er hver gang, verden kommer på skærmen, så står han og roder sig. Så står han og roder sig i klokkerne. Lige trykker på spidsen og laver en smutter med hovedet. Ja, så tydeligt er det altså vand og sæbe eller en doktoraftale. Altså, en smutter, det forbinder jeg med den der med sten, du ved, på vandet. Jeg har aldrig hørt om en smutter, når det kommer til det der. Og Malene, jeg er ked af, hvis du har fået det indtryk, at jeg står og tager mig på klodset, fordi det gør jeg ikke. Det kan måske være, fordi jeg har min cue cards, jeg står sådan her med nogle gange. Jeg har aldrig nogensinde hørt andre klager over, at jeg står og roder mig i skridtet. Men det er dejligt at vide, at I kigger med og holder øje med det. Men jeg håber ikke, at din datter har set for meget af det, fordi jeg er ret sikker på, at det ikke er fundet sted. Og jeg skal nok tænke over det i fremtiden, hvis jeg rører mig selv for meget dernede. Det er det sygeste besked, jeg nogensinde har fået det der. Nå, det er også lige meget. Vi skal videre. Undskyld, Malene, til dig og din datter, hvis I er blevet fornærmet. Jeg er ikke ude på at fornærme nogen som helst. Det må have været en smutter. Ah, det var hurtigt.